Chaison X550 er den perfekte crossover-model for et par. Den måler kun 2,10 i bredden og 5,99 lang. Den er bygget på Fiat Ducato, fås med enten manuel gear eller automatgear. Ryglænene kan lægges ned over hynderne, og ved hjælp af kontakten kan både bord og hæve-sænkeseng sænkes. Er man kun 2, så sænker man hæve-sænkesengen helt ned over hynderne. Ellers så sætter man en stige på, og så ligger man i 2 gange køjeseng, kunne man sige. Her viser jeg, hvordan man ombygger face-to-face sofagruppen til en seleplads i både højre og venstre side. Som det kan ses, så er der faktisk god opbevaringsplads. Der er et godt gedigent køkken i modellen. 2 blus. En foldbar plade, så bordpladsen udvides. Der er en integreret fryseboks i køleskabet. Her viser jeg den lille kompakte garage, hvor der er tilgang også udefra, og det rigtig store klædeskab. Bagenden består af en bruseniche, toilet og håndvask. Spejlene udgør også en udfoldelig håndvask hen over toilettet. Når man går i bad, er der plissé-dør, man kan skyde for. Der er både myggenet og mørklægning i taglugen. Bordet er fleksibelt, stort, også hvis man får gæster indendøre. Man kan lave chaiselong, siddegruppe eller lægge sig ned og tage sig en powernap. Der følger markise med til autocamperen, så livet kan i den grad nydes under denne.